بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs navn, den mest nådige, den barmhjertige. ألم نشرح لك صدرك. Har vi ikke udvidet dit bryst for dig? ووضعنا عنك وزرك. Og fjernet din byrde fra dig. الذي أنقض ظهرك. Som tyngede din ryg og ophøjede dit ry for dig. For sammen med modgang følger medgang. Sandelig, sammen med modgang følger medgang. Så når du har overstået det, så vær ihærdig. Og efter din herre skal du hige.